Så er vi kommet ind til de små Didi-valpe. Hej med jer. Nu kommer der sådan en stor mandstallet til jer. Der kommer det store mandstallet til jer. Ja. Hej med jer. Når nu de har ligget og sovet, så kunne det jo bare være, at de lige skulle ud og tisse først. Ikke? Kommer du op til mig? Nej, det var bare mig. Det var bare mig. Ikke også? Og de er lige blevet flyttet herind i det her rum. De har boet i et andet rum. Ikke også? Jo, det var godt. Sådan. Ej, hvor spændende. Hva? Det var godt. Ja, yeah, det var godt. Tror I, vi kigger lidt op på kameraet? Ja? Og det er en lille dreng. Jeg har ikke nogen halsbånd på. Det skal vi nok få givet dem. Sådan vi rigtig kan se forskel på jer. Ham har vi bare fået lov at låne. Ikke? Ja. Sidder vi der med hovedet på mors hånd her? Er det hyggeligt? Ja. Prøv at se, hvad jeg har taget med ind til jer her. Så vi ser det her. Det er jeres nye venner. Jo, det er jeres nye venner. Inde ved siden af kan vi høre Paris' valpe. Det kunne godt tænke sig at være med. Ja. Og Didis valpe, de har ikke sådan været så hurtigt til at komme i gang med at lege og sådan noget. Men det er mest fordi, tror jeg, at de ligesom har følt, at de har fået mad nok, og så har det ikke ligesom været nødvendigt at komme ud i verden og begynde at opleve den. Det er måske lidt ligesom de der børn, der får, hvad de vil derhjemme ved deres mor. De flytter måske heller ikke så hurtigt hjemmefra. Ja, jeg sidder lige der. Hva? Er det hyggeligt at sidde der? Ja, okay. Er det trygt? Trygt og hyggeligt? Jamen, det er det da. Nå, hvad så hvis det forsvinder? Hvad tænker I så? Hvad vil I så lave? Ikke noget. Er det for dig, der vil lave noget i dag? Ja? Er det for dig, der vil lave noget? Ja. Er du den frække dreng i klassen? Er du det? Er du den frække dreng? Og når han nu her gerne vil bide lidt i mig, så er det jo fordi, at det er det eneste, han kan. Så må jeg prøve at vise ham, at han må gerne bide, men det skal bare være i noget legetøj. Helst en bamse, ikke også? Helst en bamse, som er dejligt blød at bide i. Åh, den var god, da. Åh, den var god, da. Ja, det er den her. Den er vant til, at jeg må bide min mor, jeg må bide min søskende. Ja, men du må ikke bide menneskerne. Du må bide bamserne. Så når du flytter hjemmefra, så har du sådan nogle bamsevenner, du kan bide i. Ikke også? Ja, det må du ikke. Skal du have her? Hvor du sidder her ved luften lidt og kigge. Hvad tænker du? Hvordan var det? Hvordan var det? Uds. Der tror jeg sådan lige ansvaret fra ham ved at løfte ham op. Så ved jeg sådan lidt, hvad han skulle. Hej, lillebror. Må jeg fange dig med mine fødder? Det var godt. Prøv at se den her lille bitte bamse, jeg har taget med ind til. Prøv at se den her lille bitte bamse. Er den ikke bare sød? Er den ikke bare sød? Jeg lugter med. Jeg tror, det er de allermest kan lugte, det er, altså, jeg lige har haft ved nogle tykke ting med mine fingre. Så noget tørret kød, som jeg har givet til nogle af de andre valpe. Skal jeg hente noget til jer også? Ja? Nå. Jeg tænker lidt, at jeg skal filme lidt tættere på, så I bedre kan se jer. Ikke også? Fordi det er kun mig, der kan se jer godt, fordi jeg sidder tæt på. Ja. Danne. Tup-tup. Tup-tup-tup-tup. Ja. Danne. Vi kan lige en bremse oven i hovedet. Thank you.
Jeg tænkte jo, at I ville spise de der tykke ting der, hvis det var. Kunne I ikke spise dem? Prøv at se der. Prøv at se der med din næse. Den ene af dem har ikke rigtig fået færden af dem endnu. Jeg kan se, den valp herovre, den gnider sig faktisk en lille smule mod det. Som om den prøver på at få lugten fra det der kødnåde over på sig. Som en god parfume. Så gnider den sådan lige kinderne imod det. Nu gør den det lidt igen faktisk. Den prøver lidt i hvert fald. Ja. Jamen nu skal vi jo blive derhen, sådan jeg kan filme jer. Ikke også? Kan I ikke det? Men jeg lover jer, der kommer meget, meget mere gang i de her valpe. De er bare ikke lige været så hurtige til at komme i gang. Ja. Se, det går jo ikke, så må jeg nødt til at sætte den op på den her holder igen. Hvis I skal være helt op på mig, når jeg gør det. Nu skal du ikke komme hen til kameraet, så kan de heller ikke se dig. Sådan sidde og holde dem, det her eftermiddagsnoller. Sådan, ja. Jeg vil ikke spise. Gider du ikke? Okay, så hvis du nu ligger ned og sidder der og ser sød ud, så kan jeg lige nuste lidt om hjemme imens. Hvad tænker du om det? Var det ikke meget hyggeligt? Den lyd, I hører bagved, det er en lyd, I kommer til at høre lidt derhjemme også. Det er altså en lyd, der betyder, at jeg synes, det er skide irriterende, at jeg må ikke være lige der, hvor I er. Altså for eksempel, når vi går på arbejde. Så hjælper det jo ikke, at den tror, den skal med. Men lige indtil de har lært det. Indtil de har lært det, der siger de sådan der. Det tager kun 2 dage at lære dem, at det ikke kan betale sig at sige sådan. Men det skal vi nok undervise jer i. Så det er ikke sådan, den kommer til at sige sådan, når den er alene. Den kommer til at sige sådan, indtil den har lært at være alene. Du skal lege hende på tæppet.